I denne her video, der vil jeg tale lidt om Romerrigets overgang fra republik til kejserdømme. Men allerførst, så vil jeg gerne lige starte ud med at fortælle lidt om, jamen, hvordan var det overhovedet, at det her Romerrige, det blev så kæmpestort. Som det her kort af en lidt ældre dato vidner om, så var Rom tilbage i 264 før vores tidsregning, øh, blot en bystat i blandt andre bystater. Rom har vi jo så her, og det røde område indikerer ligesom, hvad det var for et område, der lå under deres magt. Og de var så i forbund med de andre, nogle andre bystater her på den italiske halvø. Så på det tidspunkt var Romerriget, hvis man overhovedet kan kalde det her, altså ikke specielt stort. Men romerne, de havde aspirationer, de ville gerne udvide deres område. Og et af de steder, de havde udset til, det var Sicilien hernede. Så øen Sicilien. Som det fremgår af kortet her, så var der også nogle andre til stede, blandt andet de her puner, eller Katar. Kært barn har mange navne, som var et folk, der oprindeligt kom over for det, vi i dag kender som Libanon, men som havde haft ret stor succes med at udvide deres magtbeføjelser altså ved at oprette kolonier de forskellige steder rundt omkring i Middelhavet. Og de var altså også til stede, de her puner, på Sicilien. Og der opstod krig, fordi man simpelthen ikke kunne blive enige om, hvem det var, der skulle have Sicilien hernede. Det her, det er et kort, der illustrerer den anden puniske krig, men forud for det, der var der den første puniske krig, hvor romerne og punerne kæmpede om, hvem der skulle have magten over Sicilien. Den krig, den endte romerne med at vinde, og det kunne man ikke have siddende på sig i Karthago, som var punernes hovedstad hernede. Så man sagde til Hannibal, denne her hærfører, om han ikke ville lede et gengældelsesangreb, om han ikke ville sørge for en gang for alle at få fjernet de her romer fra landkortet. Og det sagde han selvfølgelig ja til, og samlede en stor hær på 30.000 soldater. Det var mange på det her tidspunkt. Og udover de her 30.000 soldater, så havde han faktisk også en masse kampelefanter med, som vi ser illustreret her. Og det man også kan se, det er, at de her elefanter jo og soldater går rundt op i nogle bjerge. Og det er faktisk Alperne, at de er ved at krydse. Fordi det Hannibal han gjorde imod romernes forventning, det var, at i stedet for at gå den direkte vej mod Rom, så tog han simpelthen den hele lange vej op igennem Spanien og Frankrig og hen over Alperne simpelthen. Da de kom, og han kom ret langt. Han var faktisk relativt tæt på at nå helt til Rom og indtage Rom, men tabte altså et afgørende slag lidt nord for Rom, inden det helt lykkes. Så igen, så var det altså romerne, der kom heldigst ud af den anden puniske krig også. Og det var ret afgørende, at Rom for hele Romerrigets efterfølgende udvidelse, at de vandt den her anden puniske krig. Fordi på det her tidspunkt, der var det romerne og punerne, der ligesom kæmpede om, hvem der skulle være den dominerende magt i Middelhavsområdet. Og det blev så romerne. Den tredje puniske krig, der var 3 i alt, der var der
hvis man overhovedet kan kalde det for en krig, fordi det handler sådan set bare om, at romerne gik ned og jævnede Karthago med jorden, for ligesom at sikre sig imod, at der skulle komme et senere angreb igen. Den tredje puniske krig var romerne klart overlegne. Og det var altså ikke helt uvæsentligt at have dominansen over det her middelhavsområde, fordi det var sådan på det her tidspunkt, at det var væsentligt nemmere at transportere ting via vand, end det var på land. Så, så, så den her handel mellem forskellige områder med varer fra forskellige steder, jamen det foregik altså i høj grad via Middelhavet. Godt. Det var lidt om forudsætningen for Romerrigets senere udvidelse. Jeg tror, jeg har et kort her, der viser lidt om, hvor stort at Romerriget endte med at blive på et senere tidspunkt, og sammenligner det her kort med det første, så kan man jo virkelig se, at der sker altså noget i de efterfølgende år. Men det jeg vil sige lidt om nu, det er det politiske system i den romerske republik. Det er vigtigt, når at vi beskæftiger os med Romerriget, at man skelner imellem republiktiden og kejsertiden. Og det er altså to meget forskellige styreformer, der gør sig gældende, alt efter om det er den ene eller den anden tid, vi taler om. Og den tid, jeg vil tale om nu, det er altså republiktiden, som eksisterede fra cirka 500 år før vores tidsregning, og frem til, at Augustus, han indsatte sig selv som enevældig kejser over Romerriget. Det vender jeg lige tilbage til om lidt. Det vi ser her, det er altså det politiske system i Romerriget. Og det var et politisk system, som ligesom var en kombination af forskellige styreformer, siger man gerne. Altså der har elementer af forskellige styreformer. Det har en eller anden udstrækning af demokrati, fordi der hernede, der blev holdt folkeforsamling, hvor romerske borgere, det vil sige romerske mænd, af en vis alder, de kunne møde op til de her folketribuner, og så kunne de ellers stemme, hvorvidt noget skulle blive lov eller ej. Der blev altså stillet nogle lovforslag, og så kunne man ligesom gøre sin politiske indflydelse gældende. Men man var ikke, altså i forhold til en nutidig kontekst, så var det ikke specielt demokratisk afstemning, fordi ens indflydelse var altså afgjort af, hvor mange penge man havde, altså hvilken formueklasse man var i. Jo flere penge man havde, jo større indflydelse fik man. Herudover så var der en række embedsposter, som havde forskellige funktioner. De to vigtigste, det var nok de her to konsuler, som havde rigtig meget at sige. Den ene konsul var en slags udenrigsminister, eller han var ikke så diplomatisk, fordi den ene konsuls rolle var at sørge for, at Romerriget blev udvidet. Altså han skulle simpelthen ud og udvide Romerrigets territorier gennem krig. Det var hans primære job. Han var altså hovedansvarlig for krigsførelsen. Den anden konsul, han var hjemme i Rom, hvor han sørgede for at holde styr på tingene derhjemme. Og så var der så også det her senat, som var nok det vigtigste politiske institution i Romerriget, til trods for at det kun var et råd, som der også står her, så var det altså ikke, altså det var her rigtig mange, eller det var her alle beslutningerne i Romerriget i virkeligheden blev taget. Senatet bestod af tidligere embedsfolk, som så efterfølgende blev senatorer.
Og de her anbefalinger, som man kan se, jamen altså det var måske i virkeligheden befalinger, kunne man godt sige. De spillede en meget central rolle i det politiske system. Og på den måde, så kan senatet herovre måske sammenlignes med den måde, det foregår på et autokrati. Altså et lille, et centraliseret lille råd, som bestemte øh, stort set alting. Men der skete noget. Og det der skete, det var, det involverede ham herover, Julius Caesar, som på et tidspunkt var den her udenrigskonsul, som jeg talte om før. Og da han var det, der havde man indgået i det, der bliver kaldt første triumvirat, hvor man i en eller anden udstrækning faktisk satte det her politiske system lidt ud af spil. Fordi der var en del intern uro i Romerriget på det her tidspunkt, omkring 60 før vores tidsregning. Og det var ikke mindst fordi, at Romerriget netop blev så stort. Altså, så blev det sværere at holde styr på, og der var mange modstridende interesser og magtkampe. Og et forsøg på ligesom at komme det til livs og holde sådan lidt bedre styr på det hele. Så indgik Caesar, Crassus og Pompeius i det her første triumvirat. Pompeius, han var konsul hjemme i Rom, og Crassus, jamen hvad skal man sige om ham? Han var pengemanden. Altså han var måske nok Romerrigets rigeste mand på det tidspunkt, der havde derfor altså også rigtig meget at skulle sige. Og de centraliserede ligesom magten imellem sig i en periode. Men alliancen gik i stykker, og der opstår simpelthen borgerkrig. Caesar, han bliver erklæret fjende af Rom, og det tager han ikke godt imod. Han samler simpelthen sine tropper, eller en stor del af dem i hvert fald, og bevæger dem fra Gallien, det vi i dag kender som Frankrig, imod Rom, for simpelthen at indtage Rom. Og der er det her kendte citat, da han krydser Rubicon-floden, som er en flod op i det nordlige Italien, som man absolut ikke havde lov til at krydse, fordi krydsede man den som romersk hærfører, jamen så blev det betragtet som en krigserklæring fra Roms side. Altså så var man ude på ligesom at tage magten til sig. Og da han så krydser den her flod, så skulle Caesar efter sigende have sagt, terningen er kastet, altså nu er der ikke nogen vej tilbage, nu må det bære eller briste. Og det viste sig så at bære. Han vinder borgerkrigen, Caesar, og det er, da han så efter at have vundet borgerkrigen kommer tilbage til Rom og kommer ind i senatet for at lade sig hylde som ny kejser. Det kan I se et klip. Der findes en serie, der hedder Rome, hvor der også hvor det bliver illustreret den her hjemkomst. Der kan man lægge mærke til den her stol, der bliver fjernet. Det er så Pompeius' stol, er i hvert fald min fortolkning af, hvad der sker i det klip. Meget sjov lille klip, som I eventuelt kan gå ind og se. Caesar, han lader sig udråbe til diktator. Vi er ikke over i kejserdømmetiden endnu, det skulle man måske tro, men ikke helt nu, fordi ifølge romersk lov, så under særlige omstændigheder, jamen så kunne man godt for en midlertidig periode, have indsat en diktator, indtil ligesom komme styr på tingene igen. Caesar, han blev myrdet i selv samme senat, som han lader sig hylde til Caesar, til kejser, ja, det betyder jo det samme. Og efterfølgende opstår der borgerkrig igen. Og denne gang, der er det altså Augustus, tidligere, eller også kaldt Octavian, der ender med at overtage magten i Rom efter den her borgerkrig. Man kæmper med Mark Antony om, hvem der skal være
Cæsars efterfølge.